Vi er på vej ind i den gamle inspektørbolig ved Coop Skole. Der er indvielse af huset, som det hedder nu. Frivillige har sat lokalerne i stand, som nu skal benytte sig af Aktiv Coop og Coop Ubberud Lokalhistoriske Forening. Coop Skole har tidligere anvendt lokalerne til specialundervisning og SFO. Bitten Sivart fra Aktiv Coop byder velkommen. Og vi har jo lagt en masse kræfter i at få det til at se sådan her ud. Men flere af os rigtige skal til at bruge det. Og alle vores medlemmer kan jo bruge det næsten ligesom de har lyst til. Der er selvfølgelig nogle regler, men dem vil nok erfare hen ad vejen. Så der bliver sat nogle sæler op, hvordan det er. Så det glæder os, at der er kommet så mange. Så rigtig hjertelig velkommen for Aktiv Coop og Lokalhistorisk Arkiv. Og tak til Simon for en stor velvillighed. Tak for indbydelsen til at komme over og være med til at fejre, at I har ligesom kommet på plads herovre. Og jeg har jo kendt jer nu i et halvandet år, godt og vel. Og har været super glad for det samarbejde, vi har. Alt fra gardiner i musiklokalerne til at vi kan være fælles om sådan nogle ting som det her hus er. Rigtig hjertelig velkommen over i den her side af skolen, i modsætning til hvor I var henne over på den anden side af gymnastiksalen. Ja. Vi vil fra Lokalhistorisk Foreningens side gerne ønske tillykke med de fine lokaler herovre. Endelig, efter flere år, som næsten hjemløs, har Fredde fået fået nogle eget bord. Det er jo dejligt. Vi vil sende en stor tak til Coop Skole for deres forståelse af vores problemer. Det er lykkedes at finde en dejlig plads. Så dejlig var den altså ikke, da vi kom, men der er blevet rigtig dejligt. Vi har nu mulighed for at arbejde her og have arkivalierne det samme sted, når vi bliver helt færdige. Og det er jo en skøn ting. Så nu er det fuld kraft og frem. Tak til Coop-hallen, fordi de har ladet os sove på sofaen, imens vi var hjemløse. Ellers er vi været nødt til at lukke. Så det er jo rigtig dejligt. Og en kæmpe stor tak til alle de frivillige. Uden jeres hjælp, så havde det aldrig kunne lade sig gøre. Det er så fantastisk, hvad der er lagt af arbejdskraft. Til sidst, så vil jeg bare sige held og lykke, og jeg håber, at vi får et rigtig godt samarbejde med Aktiv Coop. Tillykke med det hele. Som man kan se, er der dukket rigtig mange mennesker op fra de to foreninger for at bese de nye lokaler.